Hvordan kan du så danser hun kun fra venstre? Jamen det er æben om. Det er der højre side. Du må ikke være med. Nej, ja, jeg ville da bare, det var med ført hånd, ikke ligesom i gang. Det er ikke venstre side, det er der højre. Nå, det er venstre side. Ja, den er god, det er min. Og den heldige vinder er B. Andersen, Peder Lykkesvej 103, første til højre. Tillykke, Andersen. Nu har jeg først fået penge lige nu. Vi må lige hellere tælle op, om der er til en kønnerspå. Det var det. Vi kan konstatere, at B. Andersen har anmodet om at få hjælp til at indstille sit fjernsyn. Og det vil blive udført af Tommy i dag, så det vil være noget af en overraskelse, når han slår op på kanal 53. Hvem er internettet? Hallo? Hvem kan logge på nettet derinde? Så kan vi lige gå ind og se på de gule sider. For Robert kan ikke huske, hvad det er, han har kaldt os. Hvad kører du? Han siger, han kan få det at vide. Det er der, hvad? Lige op. Vi har vi ikke den blå? Den og så er ren 100 af dem. Amagerbogen herop. Ja, hvad står der? Det gør det med sammen. Hvis det er hemmelige nummer, så kan det være lige meget. Der er desværre ikke nogen hjemme, står der. Er det ikke med kamera, det ved jeg sgu. Der var ingen hjemme. Der var ingen hjemme? Nej. Oh, shit. Fanger vi så? Ja, nej. Det er overbetændt niveauet, vi kører på. Hold kæft, mand. Der var en dag, jeg fik åbnet for det, tænkte, nu vil jeg lige noget ret et eller andet, ikke? På side 2. Men du skal have den der tekst op, før du kan. Ja, okay. Og så skal du ligesom langsomt og så. Ja, ja. Det er virkelig. Så kan jeg sgu godt forstå. Jeg glæder mig meget til det nye skala der. Ja, fordi jeg kører nok for hurtigt. Ja. Jamen, det skal du ikke. Du skal faktisk holde den nede længe, og så kan du lige omtrække. Men du skal have teksten frem hernede, før du kan... Det er det, der er okay. Ja? God aften. Det er for BeboerTV. De skulle indstille deres fjernsyn. Er der nogen hjemme? Godaften. Godaften. Nu vil vi tale lidt om her. For at indstille det fjernsyn, for der er også en anden årsag. Hvad siger du? Der er også en anden årsag. Hvad er det? Det vil du se, når man indstiller det fjernsyn. Tak, mand. Kom ind, far. Ej, I vidste jo, at vi må ikke